jeg hedder Ibtihal, og jeg er intervieweren i dag. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Bjarne. Hej Bjarne. Jeg vil spørge, om du har været i rejse her for nylig? Ja, jeg har været på sommerferie i Frankrig for nylig. Ej, det lyder da spændende. Hvor har du været i Frankrig? Jeg fløj til Montpellier, og derfra så lejede vi en bil og kørte 100 km nordpå i nærheden af Châteauneuf-du-Pape, hvor vi boede en uges tid. Et lille, hyggeligt bed and breakfast sted. Var der noget sådan spændende i Frankrig, som du sådan ved Montpellier, som du har bare sådan, som er virkelig sådan brændt ind i din hukommelse, som noget, du aldrig nogensinde glemme? Altså den landsby, vi boede i, den var jo ret speciel, ikke? Det var en ret lille landsby, ikke? Hvor den bestod egentlig kun af, der var af forretninger, var der to bager, og der var en frisør. Det var sådan set alt, hvad der var inden for bymuren. Det der meget lille by, det tror jeg næsten ikke engang, at Danmark har sådan en lille by. Det ved jeg ikke rigtigt, men den var ret spændende, og det var da sådan, at vi tog en aftentur, inden vi skulle i seng, ikke? Og så var jeg ude for den ene aften, hvor jeg kom gående. Så blev der smidt en spand vand ud af et vindue, men heldigvis var vejret fint, så det var ikke koldt, men jeg blev noget forbavset over at pludselig få en spand vand i hovedet. Det er også meget, meget interessant måde at sådan blive overrasket på, sådan bare lige pludselig gå ned ad gaden og blive forkastet en spand vand på. Men var der noget mad, du havde spist i dernede, som var sådan specielt, eller noget drikke, eller sådan franske specialiteter? Der hvor vi boede på det lille bed and breakfast, der lavede mor, hun lavede mad hver aften, og der var en treretters menu, som var lokal mad. Ikke noget specielt, men meget lækker eller fransk mad. Det der, har du sådan smagt noget vin, eller har du været inde i nogle vin? Fordi Frankrig er meget kendt for deres vine og der champagne og sådan noget. Vi drak jo den lokale vin til maden dernede, og der var jo vinmarker rundt omkring, ikke, som vi var ude at se på. Ikke? Og mens vi var dernede, gik vinhøsten i gang. Og jeg har prøvet for mange år siden at være på vinhøst dernede, og det var jo noget med, at du gik rundt med en kurv under armen og en saks og klippede druer ned i, og puttede dem bagefter op i en vogn, der kørte efter en traktor. I dag er det jo nogle kæmpe maskiner, de kører rundt med, helt anderledes, og går 10 gange hurtigere end det, jeg var med til i sin tid. Hvis du skulle vælge, hvilken vin du ville have, vil du gerne have taget den gammeldags metode, eller vil have haft den nyere metode, hvis du skulle vælge selv? Altså, jeg tror, den nyere metode er fin, ikke? Altså, det er jo bare fremtiden, ikke? Der sker hele tiden noget udvikling. Så det var meget sjovt at se, at det nu foregår på den måde. Det andet, det var ret primitivt. Men der er jo ikke noget med, at man går og jogger i vinen. Du tager og putter det i en maskine, og så kommer der saft ud af det. Det gjorde det også, da jeg var på vinhøst i sin tid. Sådan, har du så prøvet nogle nyere? Har du sådan været en rundvisning i en vinmark, sådan, da du var dernede? Eller det har du overhovedet ikke gjort? Vi gik ud i markerne, og vi smagte på druerne. Vi kunne lige så godt gå ind og prøve at smage på dem, og det gjorde vi så. Men der var ikke det der rundvisning eller noget. Vi var jo i Châteauneuf-du-Pape, var vi inde til en vinsmagning hos en gammel gut, der havde en stor vinkælder, og han hældte frem og gjorde ved, ikke? Men vi måtte jo undskylde med, at vi kunne jo altså ikke tage vin med hjem, da vi var med fly. No. Der kan du ikke bare tage vin med, ikke? Så vi måtte bare smage det dernede, og det gjorde vi så. Altså, fik du så ved sådan noget rigtig gammel vin, sådan virkelig gammel? Nej, han havde mange forskellige årgange, ikke? Og jo ældre vinen var, jo dyrere var den. Men vi skulle jo ikke købe noget, vi smagte flere forskellige slags. Mm. Det var ret lækkert. Du har sådan også sagt, at du har været i Frankrig flere gange. Hvor har du ellers været i Frankrig? Altså, der var på den vinhøst, det var i Cognac-distriktet. Så har jeg været i Paris nogle gange. Jeg har været i Alsace, og så jeg har sådan set været flere steder i Frankrig. Nice og Cannes har jeg også været i flere gange. Kan du huske, hvad du lavede i Paris? Altså, har du gået ind i turistattraktionerne, eller har du sådan mere været sådan sidegaderne og sådan
Jeg tror, jeg har været rundt over det hele. Den første tur, jeg havde til Paris, ikke, det var i gymnasietiden, ikke, hvor vi var sammen med, det var jeg og en fra min gymnasieklasse, der var taget derned. Ikke, og de første par dage var vi sammen med nogle jyske piger, og det var så nogen, der havde styr på, at de skulle se det hele. Altså, der var alle de der turistattraktioner, dem skulle vi se. Så mødte vi så nogen fra København, nogle københavnerpiger, og de havde overhovedet ingen planer om, hvad de skulle se. Der gik vi rundt på må og få og fik egentlig set det samme. Bare tilfældigt, så kom vi forbi det og det og det. Og det var egentlig en meget sjov måde at opleve Paris på. Altså, du har ingen plan, men kommer alligevel til at se det, der er værd at se. Det må også have været meget interessant at se sådan Paris, sådan, kunne se forskellen på sådan Paris nu til dags og Paris i gamle dage. Fordi det har måttet ændre sig rigtig meget. Altså, der er også sket rigtig meget i Paris i øjeblikket, så det er da meget interessant. Ja. Men tak for interviewet. Selv tak. Og have en god dag. I lige måde. Og det var det for dette interview for i dag.